Hej, jeg vil lige tale lidt om personaliserede søgninger på nettet. Når du søger på nettet, så bliver flere og flere af de informationer, de søgeresultater du får, de er blevet skræddersyet til dig, på grund af at de forskellige tjenester som Google og Facebook og mange andre tjenester, som sporer dig og din adfærd, de kan finde ud af, hvad det er, du interesserer dig for, og hvilke politiske holdninger du har, og hvad du kan lide i din fritid osv. osv. Sådan set, hvad det er, du tidligere har klikket på og interesseret dig for på nettet. Så på den måde så skræddersyr de en lille verden til dig, som du så får præsenteret faktisk sådan gang på gang, hvis ikke du holder øje. Og er det så godt eller dårligt? Ja, det må du selvfølgelig selv bestemme, men jeg mener 100% at det er meget dårligt. Fordi at vi kommer ikke videre, hvis der vi hele tiden bliver serveret vores egen lille kage eller lort, eller hvad du vil kalde det. Det svarer til, at man lever en lille lukket sæk, hvor man aldrig hører andre budskaber end det samme budskab. Men det er en naturlig udvikling, som det er taget på internettet, fordi sådan har det altid været i menneskets historie. Vi fortæller de samme historier til hinanden. Vi fortæller historier om forskellige dramaer, og så får det en lykkelig slutning, fordi en forfatter godt ved, at det er det, vi gerne vil have, og de fortæller om noget, vi kan relatere til i filmen og i musik, og politikerne fortæller os det, vi gerne vil høre, fordi så bliver de stemt ind. Dine venner fortæller dig det, du gerne vil høre, fordi så kan de forblive dine venner. Hvis du befinder dig i en bestemt social klasse, hvis du for eksempel er fattig, så vil du måske typisk omgås folk, som tror, alle de rige er nogle svin, og der ikke er nogen grund til at prøve at tro på, at man kan komme ud af sin fattigdom. Og hvis du er rig, så går folk måske og fortæller til hinanden, at alle de fattige, de er selv udenom, de er bare nogle idioter, de skal tage sig sammen. Hvorimod, hvis det var, at de måske mødte nogle af dem, så kunne de forstå, at rigtig mange af dem havde en rigtig god grund til at have det helvede til. Så min point er sådan, at det har mennesket altid gjort. Mennesket har altid fortalt de samme historier til hinanden for at skabe tryghed omkring sig. Men det gør, at man ikke kan udvikle sig, og fra at nettet, som er det, jeg taler om nu, det var et fantastisk sted med de vilde informationer, du kunne hente alle mulige steder fra, så bliver det mere og mere lukket ned i små cirkler og i små grupper på nettet, også igennem de sociale medier, og så igennem de personaliserede søgninger, hvor du hele tiden får præsenteret det, som du gerne vil høre inde i den gruppe. Og der er sådan set ikke så meget at gøre ved det, altså, fordi rigtig mange mennesker vil gerne have det, fordi sådan har de altid fået det. Men mit lille råd i hvert fald til dig, der er, hvis du gerne vil udvikle dig, og hvis du gerne vil noget med dit liv, så se om du ikke kan bryde ud af din cykel, eller ud af din cirkel, og bryde ud af de små grupper, du befinder dig i på internettet, og finde ud af at slå de personaliserede søgninger fra. Det kan du i Google, og det kan du også flere andre steder, der er sådan nogle steder, hvor du ikke kan. Men slå de søgninger fra og udforske nogle ting. Udforske folk, du er vildt utilfreds med, men prøv at respektere dem, og prøv at stille spørgsmålstegn ved det, du selv går og tror på, og på det, dine venner tror på, og det, din familie tror på, og det, du får at vide i filmene. Meget af det er sandt, det er ikke fordi, jeg siger, at det er sandt eller falsk. Jeg siger bare, at det er sundt at opsøge noget viden. Så pas på, at du ikke lukker dig ind i en cirkel, hvor det kun er personaliserede søgninger. Det kan både være på nettet, men det kan simpelthen også være dit privatliv. Så ha' det godt. Hej.